alle sammen, og glædelig jul forresten. Og jeg ønsker lige for min morgenstemme, jeg er næsten lige stået op, og klokken den er 9.38. Wow, yes. Jeg skal over i stand nu her. Jeg skal ride panda lidt sådan hygge, men også sådan lidt seriøst, fordi i går er det jo galt, hvor er hun dog frisk. Altså, det var helt åndssvagt. Så ja. Men i dag så tror jeg, vi skal prøve at ride mere seriøst. Fordi i går der lavede vi bare sådan lidt hygge noget, fordi hun synes, det var så sjovt, og hun havde så meget energi. Så ja. Nu skal jeg over i standen, og så... Eller så faktisk have noget mormad. Ja. Nu er jeg kommet over i standen, og... Panda er ikke særlig populær i dag. Kæft hvor har hun svinet med sin braf. Yes, hendes braf, det ligger bare ud over det hele. Men det er som om, hun ikke rigtig kan lide det her braf, fordi at, sådan, hun spiser ikke så meget af det, som vi kan se. Så der er jo virkelig meget tilbage af det. Men yes, nu har jeg sgu eksporteret Moe's box, og så tænker jeg, at jeg tager hende ind lidt bagefter. Og så sætter vi hele musik på. Efter cirka 10 minutter. Eller er det efter? Det ved jeg ikke. Jeg har tænkt mig at have en panda nu, og så når vi er færdige med at ride og hygge noget, så kan hun få sin mad i sin boks. Så hader hun at blive nusset og pillet i ansigtet.
Hvis det er hendes paddelok, jeg piller ved, så hader hun det også. Men galoppen synes jeg også, at hun løb lidt for mig, og så hvis nu jeg prøvede at, altså, ikke at sætte hende på plads, men prøvede lige sådan at sige, nej, det skal du ikke,
Så synes jeg bare, at hun gik hurtigere og løb lidt fra mig. Men ja, det må vi arbejde med, tænker jeg lidt. Så ja, og det er jo trods alt også kun i går, hun beredte, og så har hun haft fri i cirka halvanden uge. Så det er ikke helt det meste, hun berørte. Så jeg er egentlig ret tilfreds med, hvordan hun sådan kom. Gum, gum. Flup. Og var det fedt der? Hallo, jeg har ikke engang fået det ud endnu. Vil du venlig slå vær? Vil du venlig slå vær? Au, lille egocentreret pony. Så, slut. Så der. Der var også en, der var meget sulten, åbenbart. Her skal jeg lige bare sådan pakket sammen, lige få taget ride hjem med mig selv og mine støvler. Og så tænker jeg ellers bare, at hun skal ud på folden, og så jeg tænker bare, at jeg slutter den her. Sådan så I ikke skal se alt det kedelige noget. Så ja. Men jeg er super tak, at I gerne til med. Jeg håber, I kunne lide den her lille video her i juleaften. Det har i hvert fald været sådan fint nok at lave. Det har ikke været sådan, det har ikke været noget sådan excited eller noget sådan vildt, der er sket eller et eller andet. Men ja. Men tusind tak, at I gerne til med, og vi ses i min næste video. Hej.